Har du brug for at slappe af? Det har denne AV i hvert fald ikke. The music for deep meditation series. Så prøv humørcremen. Den viser hvornår du er glad, The syllable Om is said to be the primordial vibration in the universe. sur As you sing along and simply listen, og let lydelig. your whole Hey Petra, jeg ved sgu aldrig, hvad for et humør jeg er i. Hey, se Petra. Humørcreme. Findes der ikke sådan noget? Lad mig prøve det. Kan du sætte dig herop? Det begynder allerede at virke. Hey Petra, det virker. Nu ved jeg, hvad for et humør jeg er i. For mange af den familie har jeg mærket, at på min egen krop er jeg ikke ved, hvad humør jeg er i. Derfor er det meget tidskrævende at finde ud af, hvad for humør man er i. Bill, vi mangler humørcreme. De er lukket. Nej, ikke ECB. Shit. Fuck. Humørcreme. Prøv det.